Være Malmø, eller skal vi udvide lidt og lade det være Göteborg, der bliver vores hovedstad? Det bliver forvist ved en svensk nationaldag. Der kan I se, vi må opruste mod dette vanvittige militaristiske danske folk, som vil overfalde os. Med gamle vikingeskibe vil de komme med flåde og gå direkte ind i Malmøhus og bombe den nye bygning, de har rejst. Den der Turning Torso. Som et symbol på den nye svenske magt. Nej, vi rejser skåningene. Snaphanerne skal i kamp igen mod det svenske å. Ned med Stockholm, Copenhagen, København som verdens centrum. Nu skal det ske. Der var det til. Sammen med russerne rykker vi frem. I gamle dage slog Peter den Store, Karl den 12. Og nu slår vi os sammen med Putin. Og vi knækker, vi knuser de svenske parasitter. Ja, du vandt. Underbart. Oj, spasiba. Spasiba. Endelig fik hun det endelige bevis på.